Så er der også de fire hjørner, der er vel også en lille snip. Nej, det gør ikke noget, vi sidder og griner, vel? Okay. Nej. Nu er det bare Morten, der er fræk. Nej, det var Lili, der startede. Flere frækheder. Jeg modtager det hele. Jeg er ikke så sart. De to æsse, der var deroppe i kors, og gik herhen og sagde til, at nu skulle de opføre sig ordentligt nytårsaften. De skulle ikke lave alt for meget ballade.